Tony Hermans, vi taber fortjent eftermiddagens kamp her i Horsens med 3-0. Hvad siger du til indsatsen derinde i dag og præstationen? Jamen, som du selv siger, vi tager over 3-0 til et hold, der var på dagen i dag stærkere, end vi var i mange af spillets facetter. Og sådan en kamp her, hvis vi skal have fuld høst, eller hvis vi skal have point mod sådan et hold, så er det jo vigtigt, at vi... står sammen og så kæmper alt, hvad vi kan. Men omvendt, det er ikke altid det, der er nok. Nogle gange, der må vi også bare erkende, at modstanderne er bedre end os. Og det var de i dag. Hvordan er det at stå ude på sidelinjen og se, at man på vej til at gå til pause bagud 1-0, og så cirka 20 sekunder før pausefløjtet, så kommer de på 2-0? Jamen, det er jo ikke lige det mest smart, fordi at vi har lige snakket om, at nu skal vi bare lige til pause, og så skal vi have rettet de ting, der skal rettes til. Og der er væsentlig forskel på at være bagud 2-0 og 1-0, og vi blev godt nok enige om i pausen. Vi er nødt til at glemme, at der står 2-0, og så må vi gå ud og se, om vi kunne få rettet op i anden halvleg. Og så kommer vi bagud 3-0 meget hurtigt i anden halvleg, og så ved vi jo godt, at det er virkelig op ad bakke. Sådan overordnet set synes jeg faktisk, at når vi så tager den del væk, at drengene de forsøgt resten af kampen at kæmpe, hvad de kunne, men det var bare ikke nok i dag. Altså, de andre, de var bedre end os. 3-0. Hvordan kommer man videre fra sådan 3-0 her, som du siger? Altså, man kunne ikke sætte en finger på indsatsen, men det er svært at træne personlige fejl væk. Nu er det jo dig, der siger personlige fejl, og det er jo bare spillerne og trænerne, der er nødt til at kigge på de ting, og så må vi måske gøre det lidt mere simpelt. Jeg synes egentlig, at kampen startede fint, hvor vi havde kontrol over de første 15 minutter, hvor de forsøgte at lægge pres, men vi fastholdt bolden. Men der sker, det er det, vi ser ofte i fodbold, at personlige fejl de afgør kampene. Og så må du håbe, at det er nogle fejl, som vi ikke gentager, fordi at, så bliver det meget, meget svært. Men vi skal også kigge indad, og vi skal også huske på, at det ikke kun er personlige fejl, der skal rettes til. Det er også spil med bolden, og det er alle faser af spillet. Og det er vigtigt, at vi får en selvindsigt i, hvor vi er inde nu. Både trænerne, men også spillerne. Og så må vi se, om vi kan få det rettet op, fordi at... Det er jo ret kriminelt lige nu i forhold til, hvad vi har fået ind af point. Og så håber jeg sådan set på en eller anden måde, at fighten og spillet kan komme tilbage, fordi at spillerne har faktisk nogle gode kvaliteter. Det har vi set før, og det ved vi, de har. Men du ved også godt, at når man har lidt minus selvtillid, og så får sådan en snitter på 3-0, så er det jo ikke ligefrem det, der styrkes allermest. Og det er der, vi skal have fundet, vi skal mærke en sejr, så vi kommer tilbage på sporet igen, men det kræver hårdt arbejde. Som vanligt her i Horsens, så blev vi mødt af et talstærkt udebaneafsnit med mange Vejle-tilhængere. Hvad siger du til den opbakning, I oplever i dag? Jamen igen, det er jo fantastisk, at de kommer og støtter os, og jeg er rigtig, rigtig ked af det. Personligt helt vildt meget, fordi at de har altid støttet op omkring mit arbejde, men også, at vi ikke som hold og kan give dem en sejr, for det fortjener de med den støtte, de har. Så jeg vil sådan overordnet sige tak for al den støtte, jeg har fået her, og som hold har fået, men desværre var det ikke nok til at give dem en sejr i dag. Det er jeg ked af, men jeg håber på, at Vejle kan give drengene fansen en sejr snart.